Velkommen til det mest populære kanal i verden. Yeah. Men har vi honus subscribers? Det er lige meget. Hey! Selfie! Ja. Cookie selfie fra Maria. Ja, okay, vi det er anden episode. Ja, woo! Moonwalk time! Men jeg fik dem! Okay. Ja, okay. Hvad skal vi lave? Skal vi mine videre, eller hvad? Ja. Nej. YouTube, kig på mig! Hey, YouTube! Synes ikke, jeg er fabulous? Prøv at se mig. Panda. Er det her ikke madkisten? Det er mit fabulous skin. Det er også mega fabulous. Jeg kan også lave moonwalk. Vi skal hedde The Panda Brothers. Det her, det er en madkiste. Ja, The Panda Brothers. Hvad? Ja, det er en madkiste. Ja, okay. Hey, vi skal finde på et andet navn til os selv. Til vores gruppe. Ja. Trækløver! Ej. Ja, Panda Brothers plus Maria. Ej. Ja. Panda Brothers plus Maria. Skal vi ikke hedde det? Det lyder bare dumt. For mit vedkommende. Alle chestene er bare helt sorte, men jeg kan ikke se dem. Alle hvad? De skifter ikke til farve. Hvad farve er chesten her, Maria? Den Og er... hvad? Man kan ikke skrive hele ordet. Man kan ikke skrive hele ordet med stort. Det var det, jeg prøvede på. Nå. Nej, det kan man ikke. This is how we do. Yeah. Hey, har du vist YouTube den her kiste? Fabulous. Jo, det var fordi, der kom sådan 18, og så... Ja, det er rigtigt, der kom sådan... Ja, mega sygt. Det er bare på grund af, at jeg vender mig alle de 18 sammen. Nej, ja. Nej, hvem tog det? Læg det tilbage. Ej. Men ja, okay, men... Ja, lad nu være! Ej, skal jeg ikke. Bare læg det tilbage igen. Okay, Joshua og mig, vi spillede sammen tidligere i dag, og så kom der sådan en admin og gav os 3 blocks diamond, og ved I hvad? Nej, undskyld, 3 stacks diamond blocks. Hey, Det giver 1728 diamond i alt. Hvem har taget diamond? Det er Joshua. Because I'm fabulous. Nej, mere lys. Små skønbasser. Daniel? Ja. Hvad er det? Hvad har hun gjort? Se det, Daniel. Se det, Daniel. Et øjeblik. Nej. Snart kommer der party. Kan jeg ikke høre mig lige nu? Jeg tror ikke, Ruth, hun skal på YouTube, hvis hun ikke gider. Hvad? Og så sig lige til hende, at det bliver optaget. Jeg kan ikke høre lige nu. Hun sagde... Hallo, for lige ham der væk. Fordi jeg skal ikke på YouTube. Så kunne jeg ikke se den. Hun sagde på den brune ting. Jeg ved ikke, hvorfor brune ting den var. Bare gå... Så hvad er det, du vil? Joshua, kan du ikke lige sige til ham, at han vil? Joshua, kan du ikke lige sige det? Bare gå ned og så sige... Bare sige det, okay? Moonwalk. Bare gå ned og sige undskyld. Du er sammen igen. Så siger jeg godt, okay? Du bare skal med. Det er han så ude der. Yes. Min lillebror kom lige gravende ind i brunnen. Kom ind, lille monster! Hey, vi ser noget. Alt sammen. TP hen til mig. Er han væk? Ja. Okay. Til hvor det what er. Hvad? To teleport type. Hvordan gør man sådan, men accepterer det der TP nu? Skråstreg TP. ACCEPT. Jeg skriver lige sådan her. Skal man skrive det ned? Det skal du skrive uden punktum. Okay.
Prøv at sende det igen, Maria. Og hvad skal vi? Er du her så, Maria? Jeg er bag dig. Er du bag ved mig? Ja. Jeg kan ikke se dig. Nå, der er du. Alle sammen, stop ved siden af mig, okay? Stop ved siden af mig. Kig op, okay? Nej. Det er en meget vigtig møde, det her, okay? Ved du, hvad vi skal? Vi skal party! Altså, jeg tror lige, det skal tilbage i kisten. Smider du det hele nu, eller hvad? Hvor ryger det hen? Jeg kan heller ikke se det. Joshua, kan du ikke lægge det tilbage i kisten? Men det var altså sjovt. Altså, vi partyede. Det er godt for os. Det er sundt, hvis vi Har partyer. jeg ikke de der diamond-blokke? Hvad? Havde vi ikke flere diamond-blokke før? Vi har en stak, jo, sådan. Hvad med Hvem er det, der tager til Diamond, hva'? Skal jeg slå dem i hovedet? Ja, det er mig. Hvad laver du? Ikke noget. Hilses, hvad laver du? Ikke noget. Hvad laver du? Ikke noget. Maria, hvad laver du? Ikke noget. Du cheater, Maria, du cheater. Laver du? Jeg laver noget hemmeligt. Som hvad? Tager du hash? Ej, Maria. Det er godt det der, Maria. Du ved godt, det er ikke sundt for en, vel? Maria. Ved din mor det godt? Ja. Skal jeg lade være med at sige til hende? Fordi jeg ved, hun ikke ved det. Panda. Amanda. Panda. Nå, det minder mig om et eller andet program med en eller anden abe, der hedder Amanda. Nej, Manda. Har I ikke også set et eller andet program om en abe, der hedder Amanda? Har I set den film, der hedder Det regner med Delle? Hvad? Har I set den film, der hedder Det regner med Dellefits 2? Hvad? Den der film, der hedder Det regner med Dellefits 2. Hey, jeg vil faktisk lige læse noget episk op fra en bog, jeg læser, hvis jeg kan finde det. Ja. Jeg kan finde det. Ja, prøv her. Det er fordi, det er en bog, der hedder Afslyngen. Og der er sådan 2 gamle tykke mænd, eller der siger sådan, kommer de hjem, så siger den ene, kom så Dash og Daisy op til Papse. Og så ja, du dør det. Kom så Dash og Daisy op til Papse. Og så ja, du dør Delle. Og I søde hunde, har jeg savnet mor og far? Jeg ved ikke, hvem af os du betragter som deres mor, Boogie. Det er ikke så passende for en hornist at være mor i hvert fald. Ikke vrisse, bror, man. Du skal bare videre. Du skal bare have lidt styrke. Du skal bare have lidt at styrke dig. Hvad? Et eller andet. Men ja, han har nogle Nej. nogle hunde. der hedder Daisy, Dutte og Delle. Bare under dit navn for en hund. Hey Daisy, Dutte og Delle. Okay. Tak fordi I ville se med. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg bare lige sige, jeg laver ikke flere shoutouts. Hvad, Daniel? Stilhed. Nå, men tak fordi I ville se med. Det betyder rigtig meget for mig. I skal bare følge jer fri til at subscribe og like. Jeg vil ikke bestemme noget. Jeg vil ikke sige like, subscribe eller andet. Så I må have det godt. Hej. Like. Okay.